Skal hun lave den sidste? Ja, så giv mig den. Og så lave den sidste, ikke? Så kan Mille døbe dem i mel. Ja. Så kunne det salt og det der peber. Nu se, hvad der kan ske, når man bliver for ivrig. Smut. Så salt og peber oven på melet, ikke? Ja, han har lidt salt. Lidt mælk er godt. Ja, ikke for meget. Og så tror jeg, at jeg tager en tallerken, I kan lægge dem hen på, når de er døbet, ikke? Nej, du skal tage en helt en, ikke? Og så lægger man den derned og trykker lidt, og så vender den om. Så prøv at vende den om, så hænger melet fast. Skal du bare se? Du skal vende. Skal jeg lige vise dig? Smut. Og så op på tallerkenen. Ja, lad nu lige Mille, så hun bliver glad igen. Skal jeg se op? Så. Skal jeg sætte den væk? Kan du ikke? Sådan, ja. Bare pas på, at de bliver ved med at hænge sammen, ikke? Det er sjovt at røre ved, når man har puttet mel på. Det er det nemlig, for så klistrer det ikke så meget. Nej. Nu er det. Det går da flot, Mille. Haha, Så ja. det bliver helt beskidt. Jamen, det er derfor, jeg har det på. Ellers var det tøjet, der blev helt beskidt, ikke? Kan du nå? Sådan. Så tager du den sidste, Mille? Ja. Jeg tager lige lidt kød. Ja, gør du det. Her, mor. Mange tak, frøken. Jeg tror, jeg bruger et til. Ja, det er nu nemmere at gå ind og vaske den. Nu skal vi nemlig til at stege den, ja. Vend den lige op, Nus. Ja. Mange tak. Læg den her. Så kan du tage dem, Sibbe. Så skal du vaske hænder, før du kan fortsætte, ikke, Mille? Så. Og med mine kasser over. Så er det, fordi jeg ikke kan noget. Ja. Nå, skal vi stege den nu? Ja. Så pas på, når jeg putter smøret på, at du ikke pludselig får et sprøjt, ikke? Nu er panden varm. Du skal da selv passe på. Det gør jeg også. Men se, det går nok, at du lægger den på, hvis jeg tager den af, ikke? Så skal det lige smelte alt det her. Tør du lægge dem på? Du er bare nødt til at bruge fingrene nemlig i dag. Hvorfor det? Det kan være, at jeg skal gøre det. Du kan jo bare hjælpe mig. Ja, men man skal passe på, at man ikke får fingrene ned i smøret, for det er varmt. Ja, og når man kaster, så sprøjter det også. Du skal give mig den, så kan jeg gøre det. Det er bedre, tror du ikke? Ja. Smut. Den har ikke fået så meget mel på sig, hvis... Nej, det gør jeg ikke noget. Melen er trængt lidt ind i kødet, ikke? Skal du lige vente lidt. Det skal lige skubbe sammen, så de kan være der, ikke? Så giv mig en til. Nu skal jeg det. Ja, vi skal have plads til den sidste. Vi har lavet mange, hva'? Hvor mange? Du kan tælle dem bagefter, ikke? Hvor mange er der? Et kvarter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Hvor mange var der, der ville lave frikadeller? Der var 9. De er næsten alle sammen brune.
skal det være? Ej, hvor er det svært. Sådan nogle... Må jeg vende Må det prøve. sidste? Hvorfor må jeg ikke vende det sidste? Men jeg siger, du må godt, men det er svært, fordi der er så mange på panden. Kan du? Ja, og så skub den ned på plads, ikke? Jeg på den her. Mhm. Kan lige sådan så lidt. Og... Hov. Smuk på fingrene, du har selv den ned på den, så kan du selv gøre det. Skal jeg ikke vende det sidste? Må jeg lige vende den her? Så kan du vende den aller sidste. Mille, har du salatbladene? Ja. Så skal jeg lave dressing nede i skålen allerførst, ikke? Jeg har lidt Du kan sælge. Den hælder vi, når vi har rørt det andet, ikke? Det er lidt godt at Først Ole. Er den det? Er det mig, der skal skære? Jeg vil have lidt olie. Jamen, så holder Mille skeen, for man skal tælle. Og så hælder du olie op i skeen. Nej, helt fuld. Sådan. Det var en. Og så en til. Vi skal have 3. Hov. Det var bare lovet. 2. Og så en stor en til sidst til. Mere. 3. Okay. Så skal vi have eddike. Ja. Det skal du have. Og der skal være 1 skefuld eddike. Så det er 3 til 1, hedder det. Helt fuld. Stop. Sådan. Og så skal der ganske lidt sennep. Det vil jeg. Du kan tage lidt med din teske, og så tør det af på den store ske. Lidt mere kan du godt tage. Sådan. Kan I skrabe det af? Og så godt med peber, Tippe. Og ikke ret meget salt. Men masser af peber, ikke? Mor, kom. Hvad er der? Hvad mere? Så skal der salt. Så lidt. Så lidt 3 gange. Ikke? Så passer det nok. 2 gange til. Nej, jeg tror, du skal tage lidt mere. Og så kan I hælde persille ned og dreje den rundt. Så hjælper den til med at få blandet sennepen rigtig godt ud. Så prøv at smage på det. Du kan dyppe en lille finger ned. En pegefinger. Er den stærk, eller tør du ikke? Hvordan er den? Tilpas. Godt. Så skal salatbladene i. Ned med dem, ja. Og så kan I godt blande det ganske forsigtigt nu. Og så når man spiser det, så blander man igen, ikke? Ikke for meget. 2 skære. 2 skeer, ja. Det skal nok være en, der gør det. Det kan skiftes. Allerførst vil jeg. Nå, må Mille ikke. Hvorfor vil jeg ikke? Fordi det er mig, der laver det. Det er dig. Det er mig, der har lavet det. Nå, så er vi færdige. Er I sultne? Ja. Hvem skal have først? Ja. Dig. Så giv mig din tallerken. Hvor mange skal du have? En af gangen. En. En lille? Ja. Og den i midten. Også den i midten? Ja. Mor, må jeg gerne selv tage? Jeg tror, du må. Jeg tager panden hen til dig. Må jeg også have det? Salat.
Du kan lige selv dreje lidt rundt i salaten. Kan du spise, du? Kan du klare den, Mille? Ja, sådan. Så tager du lidt. Og flyt din mælk. Du Skal skal. jeg give dig? Mm. Det er også svært. Så kom med den igen. Hvor meget salat vil du have? Du siger stop bare, ikke? Mm. Skal man lige dreje den lidt rundt, så Jeg vil kommer selv dressingen. tage, Gitte. Vil du også selv tage salat? Ja, når jeg vil have. Når du vil have. Får du de små lysegrønne? Stop. Vil du ikke have et blad til? Jo. Så. Au. Så er det dem, fru Ja, Elisabeth. det var. Ja, det var. Det er fordi, det der Men jeg krebinetter. sagde først 2, når jeg vil Du vil have have. salat bagefter? Nej, når jeg vil have. Nå. Varmt. I kan tage brød til, hvis I vil. Så. Jeg siger ikke noget til far om det, vel? Men vi har spist. Vi kan gemme nogen til ham. Nej, vi siger slet ikke op det til ham. Nej. Han skal selv have lov til at gætte. Skal han? Er det en overraskelse, I har lavet det? Nej, han skal selv få det selv. Siger ikke det Nej, jeg til. skal nok lade være. For hvis du gør, så skal jeg nok give dig. Giv mig hvad? Skal I ud? Tør du ikke. Barbie har. Hvad sagde du? Hvad? Jeg siger det ikke. Mila, hvad sagde hun? Skal tage selv. Det vil jeg ikke gøre, Charlotte. Jeg er verdens stærkeste mor. Hvis du skal lave krebinetter som Tippe og Mille, så skal du bruge et stykke franskbrød, hvor du skærer skorpen af, og det skal ligge i blød i mælk. Så skal du bruge hakket kalvekød og et æg, og det rører du sammen i en skål sammen med brødet, som du moser med en gaffel. Så skal der lidt persille i, du klipper i små stykker, og citronsaft, peber og salt. Når farsen er færdig, så former du den til krebinetter, du vender i mel, og til sidst så steger du dem sammen med en voksen. Til krebinetter er det godt med en salat. Du tager et salathoved, som du skyller, og så laver du en dressing. Du tager 3 skefulde olie og 1 skefuld eddike. Så lidt sennep og meget peber, lidt salt og så lidt persille. Det rører du godt sammen, og så blander du salaten i. Pænt farvel, og tak for i dag.